Halløjsa, og velkommen til endnu en udgave af Ken Games Atisme. Jeg har lavet en lille skitse over, hvad jeg vil gennemgå den her gang. Fordi det handler lidt om kristne og definitionen på dem. Der er, jeg har lidt hørt, at der er nogen, der tænker, at det ikke er alle, der er kristne, som siger, de er kristne. Og hvorfor er det lige, at der er en speciel subkategori, der skal bestemme det? Fordi kristendom som begreb omfatter, som jeg ser det, en række grupper og trosretninger som overparaply, hvor man kan sige, at katolikkerne er blot en undergruppe, en af de største undergrupper af dem, sammen med protestanterne. Men der er altså flere undergrupper, som kan kalde sig kristne, og som gør det. Det vil du kunne se under definitionen, for eksempel på Wikipedia. Men de her store grupper, de regner ikke de andre for kristne. Det tror de, at de har lov til at bestemme. Nej. Desværre. Hvis de siger, de er kristne. Super. Så tager vi den derfra, fordi det er egentlig ret lige meget. Spørgsmålet er, hvad de tror på under det her begreb. Men som sagt, hvis de kalder sig det, så lad dem da. Så har jeg set, fordi det kom vi lidt ind på, på grund af det der program, der har gået omkring djævleuddrivelse. Det ser jeg lidt som rimelig skadeligt. Fordi børn jo i princippet tror på deres forældre. Det er de jo ligesom nødt til, at de lige kommer til verden og skal finde ud af, hvordan den her fungerer. Så har de nogle forældre, som hvad skal man sige, som tror på den slags, som ja. Altså de her forældre, de kan få deres børn til at tro, at de er onde. Det er sgu ikke fedt at rende rundt som barn at tro, at man er ond. Altså, at man ikke er god nok. Så, og der findes en verden af ondskab. Altså som slags djævelsagtig. Og ja, det er fint nok at vide, at verden ikke er god, men altså lige frem på den måde lave skuespil. Det er måske ikke sådan lige det fedeste. Og det hele stammer sig jo lidt af en mangel på kritisk tankegang. En kritisk tankegang, som børn selvfølgelig ikke helt har endnu. Den er jo blevet hæmmet af deres forældre, kan man sige, som først skal til at lære dem, jamen, hvordan fungerer det her. Men Som et eksempel kan jeg sige med Facebook, der var lige sådan en spam en fremme, hvor at, hvis man ikke copy-paster en tekst, så kan Facebook offentliggøre alle ens private billeder og beskeder osv. Og det var der en masse, der hoppede på med det samme. Jeg så den slået op flere gange. Jeg kiggede bare på teksten og så, nå, det her ser ud, som om det er skrevet med Google Translate engelsk. Altså med Google Translate på dansk. Det er nogle af de der vendinger, der bliver brugt. Det er typisk engelske vendinger, som er oversat til dansk. Så det er blevet brugt Google Translate. Sandsynligvis. Eller et eller andet af den slags. Hvor stor sandsynlighed er der så for, at en, der har studere jura, vil bruge Google Translate til at sende sit budskab ud, og ikke skrive det på et ordentligt dansk, for eksempel. Hvor stor sandsynlighed er der lige for det, at sådan noget, ja, ergo, med lidt kritisk sans, vil man kunne se, at den slags beskeder er fake. Og ja, det viste sig, at det var fake. Men det er sådan nogle ting, det slår på angsten for at få folk til at handle hurtigt. Angsten er en af de der ting, som også religionen bruger
til at sprede sit budskab og til at få folk til at hoppe på og være mindre kritisk over for det budskab, der egentlig bliver solgt. Angsten kan jo være her i Facebooks tilfælde, at ens beskeder og billeder vil blive misbrugt. Det bliver det sandsynligvis alligevel. Men det er ikke lige den der besked, som... Altså, det har til formål at få skabt den angst. Og det samme har religion mange gange. Hvis du ikke tror på det her, så ryger du i helvede. Hvis du ikke indordner dig efter vores regler, så er det helvede. Hvis du ikke ditten og datten, ikke, og så er der straf og konsekvenser for det på den måde. Og så siger man, har man ikke også det som ateist nogle konsekvenser? Jo, vi har lovgivningen. Hvis du skal leve i det her samfund, så er du nødt til at følge den. Og der er visse spilleregler, vi har vedtaget indbyrdes, selvfølgelig. Der er ikke nogen helvede. Du bliver ikke straffet efter livet. Det ser vi ikke nogen, beviser på. Så det er som sagt den motivation, angsten de bruger. Angsten for at dø også, som sagt. Det kan da ikke passe, at jeg, der er så speciel, virkelig ikke er der mere, når jeg er død. Altså det er den der ting, folk de inderst inde sandsynligvis har også. Jeg må da være så speciel, at det kan ikke passe, at jeg at noget eksisterer, uden at jeg er der. Selvfølgelig. Kig på universet. Alt har eksisteret før du blev født, og alt kommer til at eksistere efter du er død. Jeg ved godt, det er irriterende at tænke på, men sådan er det bare. Og der var ikke nogen smerte, før jeg blev født, så der er sgu nok heller ikke nogen smerte efter. Hvis der er noget, bonus! Men jeg tvivler. Og jeg vil egentlig først se beviser for det. Jeg tror ikke rigtigt på så meget. Spøgelser og alt muligt af, nej. Det skal jeg først lige se beviser for. Men jeg sad faktisk og tænkte på, at jeg godt kunne tænke mig at lave flere videoer med på dansk, som Ken Games Artisme, fordi der er en hel del argumenter, jeg kunne tage fat på omkring, at det, jeg hører fra troen af, hvad de har for at tro, og hvordan man egentlig tilbageviser de argumenter. Fordi de fleste argumenter er hamrende dårlige. Altså, der hvor den kan blive svær alene er, hvis folk kun siger, at jeg tror, der findes en eller anden højere ting. Okay, men hvis der ikke er mere end det, så kan det være svært. Men så snart du giver den der højere enhed, den Gud eller hvad du vil kalde det, nogle ting, som, hvad skal man sige, den befaler, eller som egenskaber, så har vi noget at tage fat i. Det andet er forløst, men som sagt, hvis du siger, prøv at se på verden, den må være skabt af nogen. Nej, hvad har der fået dig til at udelukke, at den er skabt af noget, i stedet for det fleste ting her i verden er skabt af noget. Altså, når du ser asteroiderne og så videre, så er de skabt af noget, ikke af nogen. Hvis du ser solen, så er den også lavet af noget. Hvis du, altså, kigger du hele vejen igennem, så ser det ud som om, at træet, vi kan have plantet det, men det er egentlig noget, der kommer op. Det er ikke nogen, der kan springe op af jorden og gøre det. Det er fordi, noget har noget indvirkning på noget andet. Altså jord, vand og så videre har noget indvirkning på den her ting, som har udviklet sig. Og det kan vi simpelthen se tilbage i tiden på, hvordan planter og dyr har udviklet sig historisk set. Det er bevist. Jeg
der var en af de her Jehovas vidner, der engang ringte på døren. Og vedkommende fattede ikke, hvad forskellen på teori, altså den teori, som almindelige folk siger, at det er bare teori, og videnskabelig teori betyder. Videnskabelig betyder, teori betyder faktisk, at det er bevist. Man i det omfang, man kan bevise det selvfølgelig, fordi man kan altid sige, at vi lever i et matrix, så derfor kan du ikke bevise alt. Men vi har simpelthen så mange slags beviser for, hvordan tingene er opstået og så videre. Altså de fleste ting sådan har udviklet sig igennem tiderne og så videre. Og på, hvordan jorden er skabt og det ene og andet. Det er så forskellige teorier alt inden for det ene og det andet. Men for eksempel tyngdekraften, det er også bare en teori, så. Altså, det er det jo. Og så vil du sige, at det er en lov, jamen, det er evolutionen faktisk også. Vi har fundet ud af det. Det, sådan er det. Du kan gå ind og se på det og tjekke op på det. Men det er det. De fleste troende har ikke lyst til at gøre det, fordi la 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 la, min Gud, min Gud, min Gud, fordi de vil ikke høre det, fordi så ved de, at så snart de begynder at forstå, at det er blevet bevis for gammel jorden er, hvordan det hele evolutionen er og så videre, så falder deres tro fuldstændig til jorden. Medmindre de, og for den ikke gør det, så er de tit nødt til at sige, jamen okay, så er det bare Gud, der har skabt evolutionen. Ah, fordi så trækker vi den længere tilbage. Okay, men hvordan ved du så lige, at det er de der regler, der er? Og så kommer der den der, ja, men det var Bibelen. Bibelen kan du bruge til så meget. Ja, men min Jesus for eksempel, han fik, der var 500 mennesker, der så ham. Det står der, at han fik en rejst til at blive i live igen. Okay, jeg har også en bog her. I den her hånd, der står der, at 500 mennesker har set mig flyve. Ah. Betyder det så, at det er rigtigt? Det er samme princip. Giv mig navn på dem, der har set det. Tjek med, om det er rigtigt. En hver kan komme og sige, om der er 500, der har set det. Det betyder ikke, at der er 500, der har set det. Men man godtager bare visse ting, fordi det står der. Det skal man altså desværre ikke. Det tæller ikke. Du er nødt til at have bevis for, at det også er sandt. Uanset hvor meget der sådan står. Det er det samme med Facebook. Hvis folk lige skriver, at sådan og sådan sker det, betyder det så, at det sker? Nej, kritisk tankegang. Og det mangler folk i deres religion, og det mangler folk, når de tjekker rundt omkring. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at lave lidt mere på kanalen omkring de her argumenter, som folk har for deres tro. Men det her, jeg ville også have lavet en nytårstale, det fik jeg så ikke lige gjort. Men måske, jeg håber i hvert fald, og det bliver så ikke så tit, at jeg laver sådan en af de her videoer, fordi så meget er der heller ikke. Men en gang imellem kunne der måske være nogle ting, jeg lige tager op og giver en god forklaring på som ateist. Hvilket sådan set bare betyder, at jeg afventer med at tro på noget, før det er bevist. Og hvis du egentlig kigger på det, vi ved, så går det ret meget imod det, trosretningerne siger. For eksempel med evolution og hvordan jorden er skabt og så videre. Hvis du kigger på skabelsesberetningen, så hænger den ikke helt sammen med den rigtige skabelse af jorden og så videre og livet på jorden. Det hænger ikke helt sammen. Så det vi ved nu gør, at det som man troede man vidste, det ikke hænger sammen. Det som står i for eksempel Bibelen, det hænger ikke længere sammen. Jeg har aldrig gjort det, kan man sige. Men nu ved vi altså bedre. Og hvis du kigger på universet, kan vi også se, hvordan og hvorledes det, hvad skal man sige, de forskellige galakser bevæger sig faktisk. Andromeda bevæger sig så imod Mælkevejen. Og hvis du spoler filmen tilbage, vil du kunne se, at det hele samles mod et punkt, hvilket
sådan set indikerer et Big Bang. Så derfor igen ved vi, ah, Big Bang, ikke Gud før det. Så der er sådan nogle indikationer. Hvis man kan sige, at universet er lavet til noget som helst, så må det være sorte huller. Altså, der er mange flere af dem, end der er steder, hvor vi mennesker kan gå og stå og være, til vi lige ved i øjeblikket, i hvert fald. Hvis du bare tjekker jorden, så har folk den der, ja, men prøv at se jorden, altså, vi er som skabt til den. Nej, vi har udviklet os på den, men vi har ikke udviklet os til at kunne være alle steder på den. Vi kan for eksempel ikke være på store dele af den under havet. Vi kan ikke trække vejret under vandet. Så der er store dele, vi ikke kan være. Vi har det heller ikke alt for godt, hvis det er alt for koldt. Alt for varmt er sådan, heller ikke rigtig godt. Så perfekt er vi heller ikke. Vi er som en lille, hvad skal man sige, vandpyt. En gang vand, der er i pytten. Ej, det her hul er som skabt til mig. Nej, vi har bare udfyldt hullet. Men jeg vil som sagt gerne lave nogle flere af de her videoer, hvor jeg kommer med nogle af de grunde, jeg hører, og hvor jeg tilbageviser dem. Fordi det er faktisk ret let, hvis man bare har lidt kritisk sans. Men det var det for den her gang for afsnittet. Som sagt, kom måske igen med det, hvis der er et eller andet, der kommer op. Jeg fik bare sådan lyst til at snakke om det, da jeg så det med Facebook og det med de religiøse, som lige skulle, hvad skal man sige, jeg vil næsten kalde det misbrug deres børn til på den måde. Jeg synes, det er forkasteligt. Heldigvis er det ikke alle kristne grupperinger, subkategorier, der har det på samme måde. Langt fra. Men jeg synes, det er væsentligt lige at kritisere dem, der har den idé. Også, man kan sige, der er nogen, der måske stadigvæk tror på, at det findes, men som ikke, som har en mere latent, og hvor de siger, at vi gør ikke sådan noget, men altså, vi tror på en gud og en djævel osv., som så kan have nogen indflydelse. Bevis det, tak. Anyway, jeg vil stoppe videoen. Vi ses. Ja? Og husk, kritisk sans, det er væsentligt. For ellers kan alle folk bilde dig alt muligt ind. Logik? Yes.